Hej og velkommen til endnu en hyggelig video. Det her det er jo en af de her og action videoer, hvor at jeg prøver at lave en video ud i et langt klip, som en hyldest, som en homage til mesteren ham selv ud i det, nemlig John Olsen, Mongo TV. I dag har jeg valgt at sætte mig ind i min gamle Ford, fordi at jeg synes, at vi skal køre en tur. Det er jo gået lidt op for mig, at sommeren bliver jo ikke ved med at være der, og lige om lidt så er det vinter og salt på vejene også. Det betyder det, at denne her bil her, den kan jeg ikke have ude at køre længere. Så derfor så tænker jeg, at vi kunne lave to fluer med et smæk, både at få lavet en lidt længere, sådan en lidt fri snak video. Det her det bliver jo sådan et format, hvor ja, vi skal ud og køre en lille tur, men du kan lige så godt sætte den over på dit second screen og måske spille, mens at du gør det, eller whatever du nu kan finde på at lave. Jeg har knoklet lidt med stativerne og sådan nogle ting, men er kommet endelig til denne her løsning, hvor jeg simpelthen har kameraet i panden. Jeg ser, altså, hvis ikke folk de kigger efter bilen, så vil de helt sikkert kigge efter mig, fordi jeg ser spændende ud med det her. Men lad os prøve at se, om vi ikke kan få lidt liv i den gamle vogn. Nej, nu har jeg ikke druknet den, har jeg det? Sådan. Så kører vi sgu. Men altså, ja. Det er simpelthen det bedste, jeg lige kunne komme frem til. Det var simpelthen at smide denne her en tur i panden. Men det ser lidt specielt ud, det vil jeg godt medgive. Men skidt med det. Det er hyggeligt. Vi kører lige nu pt. Igennem en by, eller vi skal til at køre igennem en by, der hedder Karlby. Vi er lige lidt uden for Hornslet, Syddjurs Kommune. Og jeg har tænkt mig at tage de små veje herude, bare at køre og hygge mig lidt. Det tænkte jeg kunne være rigtig fint, imens vi lige fik luftet bilen. Jeg blev altså lovet her til formiddag, eller her i går egentlig, at her i dag skulle være en høj solskinsdag med flot vejr, og hvad har vi? Og jeg ved ikke med dig, men jeg synes altså, at det er meget, meget grovvejr. Jeg tror, der er måske 20-21 grader, og så blæser det en lille bitte smule, og det virker lidt til, at der lurer noget torden et eller andet sted i krogene. Så jeg havde forestillet mig, at det var sådan, at jeg skulle ud og bade og alt muligt, men altså, det kan jeg da godt se. Det bliver der ikke i dag. Men hvad, så længe det holder nogenlunde tørt, så er jeg sådan set tilfreds. Så kan man vel heller ikke bede om mere denne her sommer her. Jeg synes, det har sådan været det gennemgående tema for denne her sommer, at bare det ikke regner, så burde vi sådan set være tilfreds. Men det er hyggeligt nok. Og det er også vigtigt for bønderne at kunne komme ud og få deres høst i hus. Jeg var faktisk så heldig, jeg har haft lyst til længe at lave sådan en dronevideo af høst. Og jeg var faktisk så heldig at få lov til at tage ud og filme nogle landmænd i går, ude ved Ryomgård. Det var en majtærsker og en, der kørte korn fra. Og det var sgu hyggeligt. Det var fedt at få lov til. Altså få lov til, det tror jeg, de fleste gerne vil. Men det der bare er ved det er, at som regel, så er det jo fordi, at jeg lige ser dem ud på marken og tænker, ej, dem kunne jeg godt tænke mig at dronefilme. Og jeg kan jo ikke bare, altså, eller det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg løber jo ikke bare ud og så bare, du ved, begynder at filme dem. Jeg vil jo gerne have lov af dem først. Men samtidig med, så vil jeg helst heller ikke fare ud og stoppe mig i tærsker og sige, må jeg godt filme jer-agtigt. Så jeg tænkte, det var nemmere bare lige lave et opslag på Facebook, og det gav altså på, så det var jeg ude at lave. Det er nok kommet op på YouTube, når du ser den her video her. Det ved jeg ikke helt, for jeg ved ikke lige, hvordan redigeringsrækkefølgen bliver, men det skal jeg i hvert fald også have redigeret. Og ellers så har det sgu været, lidt en hård periode i tiden.
jeg har sgu været lidt nede på energi. Det har jeg snakket om noget før. Jeg tror helt sikkert, det har noget at gøre med, ja, bare mit nye liv-agtigt. Altså situationen efter min operation. Der har manglet lidt energi, og jeg har helt sikkert spist mega meget forkert. Det kan jeg godt mærke, at jeg har. Jeg har især blevet rigtig glad for flæskesvær. Så det har der gået rigtig meget tid med at sidde og gnask, og det går jo altså ikke. Det duer ikke. Så jeg har lige fået en lille lussing, vil jeg sige, at det er lige op på badevægten og kunne se, at jeg havde taget på. Og ikke bare sådan lidt på. Jeg har faktisk taget rimelig meget på. Og det er jo sådan en wake-up call på at sige, at nu sker tingene ikke bare automatisk mere. Altså nu bliver jeg ikke bare mindre og mindre hele tiden. Nu kan jeg rent faktisk også træffe nogle forkerte valg, og jeg kan rent faktisk komme til at blive tungere. Så det var lige en lille lussing. Den gjorde faktisk lidt ondt, den sved lidt. Så, men jeg ved 100% hvad der er galt. Jeg ved hvor det er gået galt, og det er gået galt i, at jeg må bare erkende, at jeg har et misbrug, og det misbrug, det hedder sukker, og det misbrug, det hedder snacks. Og jeg er nu her 9 måneder, 8 måneder efter min operation, er jeg kommet ud på en leje nu, hvor at jeg rent faktisk godt kan indeholde nogle ting. Så det vil sige, at hvis så at de ting, som jeg indeholder, altså jeg kan holde til at spise lidt mere, og hvis det så er hovedsageligt sodavand, sukkersodavand og chips og snacks og sådan noget, jeg spiser, jamen så går det galt. Så det skal jeg lige have, en krog i, og det er det, jeg er i gang med, og det er også derfor, egentlig er derfor, jeg vil snakke om det, at det, der sker, det er jo, at jeg, når jeg fylder mig med sådan nogle dårlige ting, så mister man også energi, og det kan jeg godt mærke, at jeg har gjort. Ej, prøv at se, hvordan de kører der. Det ser flot ud. Dejligt. Der er nu ikke noget så flot som nogen, der høster. Det er hyggeligt. Så ja, men det skal jeg nok fortælle meget mere om, fordi at det giver mig jo også lidt et spark bag i til at komme lidt videre med min lille serie omkring hele den her operation, vægttabsforløb og så videre. Det er faktisk gået op for mig, at den har jeg ikke opdateret i et par måneder. Og det er lidt synd. Det var ikke det, der var tiltænkt, men altså, tingene går som regel ikke, som man lige planlægger. Det må jeg jo bare erkende. Så den skal vi lige have mellemmølle. Altså nogle sjove navne. Vi prøver at køre hernede af. Ja, så det skal jeg bare lige have ordnet, og det skal jeg bare lige have styr på, og det skal jeg nok få styr på, fordi jeg vil gerne det her. Der er en ret mange knapper, som jeg kan begynde at skrue på, og som jeg slet ikke har pillet ved endnu. En af knapperne, som jeg gerne vil pille ved, det er blandt andet det her med træning, det her med motion. Det har jeg jo stort set ikke gjort, fordi at jeg må bare erkende, at jeg kan ikke bare ændre alting på en gang. Jeg er nødt til at skrue ned på tingene, og jeg havde egentlig fået skruet på den knap, der hed kalorieindtag, og fået skruet på den knap, der hed søde sager, sukker, sodavand og alle de der ting. Men så har der altså været nogen, der sådan, mens jeg har kigget væk, lige så stille skruet op på den igen. Og når jeg siger nogen, så mener jeg selvfølgelig mig selv. Der er kun et, jeg kan give ansvaret for det her, det er mig. Jeg har bare hygget mig, jeg har bare haft det alt for hyggeligt. Og det, ja, det... Det giver ris til egen røv nu, og det må jeg jo bare erkende, at det er sådan, det er. Så det giver nogle gode ting, det gør helt sikkert nogle gode ting, og de gode ting er, at jeg kan begynde at lave noget YouTube-værk omkring det igen, og det vil jeg så få gjort. Og ellers er der sgu ikke så meget, altså imens at vi sidder og snakker nu her, det er tirsdag i dag, jamen der har jeg udgivet en blog,
Nej, det er vel egentlig ikke engang en blog. Det er vel mere bare en video, hvor jeg sådan fortæller om, at jeg har været uinspireret. Og det har jeg virkelig. Jeg har godt nok faldet ned i sådan et sort hul. Sådan rent YouTube-udgivelsesmæssigt. Og det har sgu været, det har været lidt en kamp at komme op af igen. Det er den der med, når man altså, føler, at hvad hjælper det overhovedet? Det har jo overhovedet ikke noget grundlag at lægge en video op. Hvorfor skulle jeg da overhovedet det? Så bliver man sgu sådan lidt ked af det. Og særligt, når man også sådan... Og det ved jeg godt, det lyder fuldstændig sindssygt det her. Men når man ser nogen andre på YouTube, ingen nævnt, ingen glemt, som vitterligt bare en til en kopierer videoer, kopierer videotitler, thumbnails og indhold, og ikke regner med, at det bliver opdaget, men alligevel kan man se, at det scorer fine visninger, og det på en eller anden måde virker, om man så må sige, så bliver jeg bare, så får jeg det bare fucking stramt. Altså, det er sgu da pisse irriterende på en eller anden måde, at det bare kan lade sig gøre. Og jeg fatter ikke, hvorfor de mennesker her, de gør det. Fordi forstår de ikke, at når de laver en video, der er 100% kopieret af en eller anden, det er jo fair nok at tage inspiration fra hinanden, det har jeg ikke noget imod. Men når du kopierer en til en titel, indhold, thumbnail nærmest, altså det hele, jamen forstår de så ikke, at når jeg har set den video fra den her person her, som måske har 10.000 subscribere, at så går der ikke frygtelig længe, så bliver jeg jo præsenteret af YouTubes algoritme, bliver jeg jo præsenteret for den oprindelige video, som har mange flere visninger. Og så kan jeg jo se, at vedkommende har været en faker, og vedkommende ikke har kunne finde ud af at lave sit eget indhold. Og så er det jo lige pludselig, så får man jo bare den der med, så har man jo ikke lyst til at have det til at køre, altså på en eller anden måde. Og kæft, folk de kigger, når man har det her kamera i panden, jeg ligner også bare en. Altså, ja, jeg ser mærkeligt ud. Nå, fuck nu det. Videoen her skal laves, så må jeg se lidt dum ud i min bil indtil da. Nej, så det har vitterligt demotiveret mig lidt. Men det skal jeg bare op af. Jeg skal lige ryste hovedet, og så skal jeg jo bare fortsætte med det, jeg laver. Fordi det er jo det der, jeg kommer til at sætte mig i det der limbo der, som jeg nogle gange kommer til at havne i, som er det der, men det kan ikke betale sig, der er jo ikke nogen, der gider at se på lortet. Men det er jo egentlig ikke derfor, jeg laver YouTube. Nå, jeg føler lidt, at jeg kører lidt i ring omkring det her, fordi det har jeg jo sådan set snakket om i den video, jeg lige har udgivet, hvis ikke du har set den nu. Så du vil så komme til at klikke ind, den hedder Refleksioner. Så den kan du lige kigge lidt på. Ej, jeg kan godt mærke, det er lidt lummer i det. Det er lidt lummer i det. Er det regn, man kan se derude? Jeg tror fandme, det er en regnby. Puh, ja. Det skal vi ikke havne i. Apropos mad, så har jeg i dag for første gang i mit liv prøvet noget, som smager vold og froderen jo. Jeg købte mig, det var lang tid siden, jeg havde fået en ganske simpel rugbrødsmad. Så jeg købte mig en rugbrødsmad med, og så købte jeg en lille lun leverpostej. Og ved du hvad? Så havde jeg lige nogle ristede løg. Så puttede jeg det på. Så lun leverpostej med ristede løg ovenpå. Hold nu kæft, det smager godt. Jamen, er du helt tovlig tosset? Det smager virkelig, virkelig godt. Hvorfor er der ikke nogen, der har fortalt mig om det tidligere? Og så skal du ikke begynde at starte med dit... Ja, men du skal også komme mayonnaise på. Nej, det skal der ikke på en løbstegsmad. Jeg er nødt til at fortælle dig nu, at de officielle regler omkring det, det er, at man putter ikke
noget flydende, altså mayonnaise eller sådan nogle ting, på smørpålæg. Og skal heller ikke smør under smørpålæg. Og lev på steg, det er smør. Og så kommer jeg så til at tænke på, jamen for helvede, hvad så? Hvad gør vi så med makrelsalat? Der skal jo mayonnaise på. Eller makrel i tomat. Det er, jo, er det et smørpålæg? Er det i print? Ja, altså makrelsalaten er jo smørpålæg. Men der er mayonnaisen jo en del af smørpålægget. Er den ikke? Det var da en lidt hård bakke, det her. Nu kan vi se, om vi kan trække op ad. Jo, makrelsalat, det er mayonnaisen en del af smørpålægget. Så der må man selvfølgelig godt. Men ellers så putter man altså ikke smør under smørpålæg. Man putter ikke smør under smørost. Man putter ikke smør under leverpostej. Nu begynder jeg lige pludselig at blive i tvivl, om man kommer smør under Nutella. Det gør man jo egentlig. Men er det rigtigt at gøre? Ja, det er det jo egentlig. Det er jo egentlig fuldstændig rigtigt at komme smør under Nutella, egentlig. Jamen, den er svær. Jeg kan godt mærke, at det er eksistentielt spørgsmål, det her. Nu tror jeg, at vi efterhånden er på vej ud omkring Claus Holm. Virker det til. Her er også dejligt ude. Det er skov. Skov, skov, skov og skov. Men ja, jeg er fanget i noget YouTube, og jeg virkelig, hvis du har nogle gode råd og sådan noget, så virkelig giv den gas med at skrive det i kommentaren. Jeg tror, altså, jeg ved godt, at jeg er i sådan et limbo omkring det der med at skulle nævne det hele tiden og sådan noget. Det er sådan lidt en kliché. Men jeg har virkelig brug for input. Jeg har virkelig brug for den her sparring med dig som seer. Hele tiden. Altså, det er virkelig vigtigt for mig af en eller anden grund. Jeg vil ønske, det ikke var sådan, at jeg bare kunne sprøjte videoen ud og være ligeglad, men det har virkelig en betydning. Så det skal du bare vide. Så hellere læg en kommentar om et eller andet input. Fortæl mig om et eller andet. Det gør så frygtelig meget, når man får dem derind, fordi de kan katalysere en til at tænke, ja for helvede, jeg skal da lave en video om sådan og sådan. Bare ligesom for at fortælle, hvad der foregår i mit hoved lige for tiden. Jamen så har jeg sådan en video, som for eksempel der var nogen, der har spurgt om den her nye coffee grinder, jeg har fået, den jeg har fået i fødselsdagsgave, hvad det er for en, hvor den er købt, hvad jeg synes om den og alle de her ting. Jamen prøv nu her, det gav jo en idé til at lave en video bare lige allerede der. Bum, så var den idé der. Og det skal jeg selvfølgelig have lavet. Selvfølgelig skal jeg da lave en video omkring den her coffee grinder. Det er klart. Selvfølgelig. Så for delen. Ej, skal vi lige køre hen og se Claus Holm? Det er sådan et flot sted. Det er jo der, de laver den store bagedyst. Ej, hvad siger du så? Flot, flot, flot. Ja, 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 ja. Så er vi jo nærmest halvvejs i Randers nu. Der kan man bare se. Jeg prøver for så vidt at undgå de her hovedveje her, fordi jeg synes, det er hyggeligt at køre på de små veje, og jeg har det sådan, jeg har al den tid i verden, som det skal være, så derfor så vil jeg helst ikke tage tiden fra andre, som måske er travlt. For eksempel den lastbil, der kører bag ved os nu her. Han er jo tydeligvis på arbejde og har brug for de her hovedveje. Så vil jeg hellere ligge og tuller på de gamle veje. Så lad os se, om vi ikke kan få drejet fra her på et eller andet tidspunkt. Det kunne for eksempel være heroppe. Jeg har sjældent kørt denne her vej. Så lad os køre mod Hørning. Dyt, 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 dyt.
Og der er hjortespring fra højre. Det var hjortespring fra højre. Det er så flot natur her omkring. Man glemmer virkelig at sætte pris på det. Eller jeg gør. Jeg skal lade være med at sige mand. Jeg glemmer virkelig at sætte pris på det fra tid til anden. Så det er dejligt at køre her. Skønt. Så kan jeg jo måske lige fortælle lidt om, det her op, du ser her, det er faktisk mit anlæg. Det er Bluetooth, sætter jeg til mobilen, så kan det sagtens stå og spille. Den her, jeg tror faktisk, den virker, hvis man satte lidt strøm til den. Det er altså valgt ikke at gøre. Men det er jo en radio, men det her, det er smart, fordi så har man bare, så har jeg lavet en playlist, der hedder Taunus Mix. Så får den satanem bare noget fra 50'eren og 60'eren, du. Bilen er jo for 69, så jeg synes, det passer godt til. Så er det bare... Man kan bare... Nogle specielle sange kan man sidde og høre, og så kan man bare forestille sig, at man er protagonisten i den her historie her, som lige har løst alle problemerne, og som bare kører ud mod rulleteksterne. Det kan jeg godt lide. Særligt på sådan en vej som her. Prøv lige at se det, mand. Lækkert, lækkert, lækkert. Man får lyst til at lege Paul Rekhardt. Jeg vil lige til at kalde ham Paul Carl Rekhardt. Man får lyst til at lege Paul Rekhardt. Du grønne skov, du flade lærke, jo gudskelov, at jeg kan mærke alt det der ven med mig. Har du det som jeg? Det er sgu godt nok. Hvor lang tid har vi egentlig været i gang her? Kan jeg se det? 22 minutter. Eller sådan noget. Det er sgu da godt nok. Det er sgu da en god køretur. Så kom vi også rundt og se lidt af... Syddjurs og lidt Favreskov Kommune har vi også været i og sådan noget. Det er fint nok. Så kan man da ikke sige, at vi ikke har været lidt rundt. Jeg tror jeg lige, vi kører til Myg ind, og så synes jeg, at vi skal afslutte videoen der. Det er også fedt, de her veje her. Der er ikke en sjæl her. Man føler, man er helt alene. I'm on top of the world, yep. Det er sgu godt nok. Selvom jeg måske skal finde på en lidt smartere måde at filme de her videoer på, fordi det ser ikke særlig snu ud, at jeg render rundt med sådan... Altså det ligner, jeg har sådan en... Jeg ved ikke, hvad det ligner. Det er i hvert fald ikke særlig... Det ser ikke... Folk kigger lidt meget. Så igen, det må folk også gerne. Vi kigger bare. Nå, det ser også ud som om, jeg skal tanke lidt. Det er tirsdag i dag i øvrigt, det ved jeg ikke, om jeg fik nævnt. Men det betyder jo også, at det er Kalø i dag. Så jeg er ret sikker på, at vi også lige skal en tur ned forbi og vende nede ved Kalø. Jeg har længe gået og vil lave noget video af min fars motorcykel. Så det kan faktisk godt være, at jeg lige rækker ham til med noget kamera i dag på turen derned. Det må vi lige se, om jeg får taget mig sammen til det. Eller hvad der sker. Åbn handen for helvede, Jønne! Vi er fri! Og sindssygt mange røvfugle. Der var lige en igen. Jeg ved ikke, hvad de alle sammen hedder. Puh, men den er kæmpe, den der. Det er jo enten en tårnfalk, eller en... Ja, så kan jeg så ikke lige huske de andre. Vandrerhø, eller en... tårnfalk, eller en... det tårnfalk har jeg sagt. En... Hvorfor kan jeg ikke huske det? Jeg er ved at blive gammel. Jeg er fuldstændig kalket til. En tårnfalk og en, hvad de andre hedder, spuehø.
Ja, det kan jeg ikke flere. Det var rimelig bladret. Nå, nu bliver det myg ind, og så tror jeg, jeg vil sige tusind tak, fordi at du kiggede med. Jeg vil fortsætte turen, men uden det her mærkelige kameraaggregat på hovedet. Du er meget, meget velkommen til at lægge en, lille kommentar. I så fald, at du synes, at det har været spændende, om det er noget, du vil se noget mere af. Et lille pro-tip. Nu afslører jeg det lige for dig her, som en lille gave for, at du har givet dig at følge med så længe. Men jo flere kommentarer et tiltag får, og jo flere likes, og jo flere, du ved, jo mere jeg kan se, at det her, det er noget, du godt kan lide, jamen jo større sandsynlighed er det også for, at jeg vil lave mere af det i fremtiden. Så virkelig, jeg håber, at du vil trykke på like, og ja, nu siger jeg det der igen, og jeg har aftalt med mig selv, at jeg ikke må sige det. Og alligevel så går jeg lige i fælden, og så sidder jeg her og lyder som sådan en reklamesøjle. Og jeg lyder også desperat, og det er jeg måske lidt, men bør ikke være det. Nå, jeg vil takke af og sige tusind tak, fordi du kiggede med. Ha' det rigtig godt. Jeg vinker lige. Hej, hej.